is a firestorm. Hej så folkens, og velkommen til noget Black Ops 2 igen, fordi at det var noget længe siden jeg spillede det. Så der tænker jeg, at det vil jeg lige spille, og jeg tænker, at jeg vil tage noget, ja, lad os tage noget Search and Destroy. Det link, det har jeg ikke prøvet i Black Ops 2, så det skal jeg lige prøve. Hvad for nogle classes har jeg? Jeg har en Bishop. Jeg har to sniper. Den der, den skal jeg lige se. Den er en god idé. Level 14, nej, level 40. Hvad level er jeg så nu? Hvad hedder jeg? En trophy? Ja, okay. Level 25. Jamen, jeg har jo ikke fået det på min egen fucking i Steamboy nu, vel, så jeg bliver nødt til at løbe en flat sække. Og i enten i dag eller i morgen, alt efter når den her video op og sådan noget, der kommer der selvfølgelig endnu et afsnit Let's Fail sammen med Daniel, regner jeg med, hvis han er med på den. Det ved jeg sgu ikke helt. Det håber jeg, han er. Men ja, hvis han kommer på i aften, inden alt for længe, så vil jeg satse på, at vi lige kan nå at filme det. Brune, det er sgu sjovt at lave de Let's Fail til LoL med ham. Det må jeg sige. Det er sgu. Okay, det var en derovre. Ikke fedt. Det som jeg allerede ved, så kan jeg ikke finde ud af det her fucking spil. Han brugte knife. Jamen da, han var da halvheldig. Jamen, så må vi se ham her. Er han god? Kan han finde ud af det? Er han god? Ramt Buffalo K. Kan han finde ud af det med sniper? Og kender sig halv sindssyg ud. Plant nu bomben for helvede. Oh my god, jeg hader, når der er med på hold med nogen, som bare ikke planter bomben. Prøv at se. Hvis han bare lige havde haft plantet bomben, så er det da ikke sket. Jeg tror, vi taber den her runde. Det er næsten sikker på. Jeg tænker lidt, at mit hold det ikke er så fantastisk godt. Oh my god, det var heldigt det der. Nu er jeg lige undskyld, hvis jeg er lidt fraværende, men jeg skal lige hurtigt svare ind på Facebook på min iPhone her. Det er noget meget vigtigt. Nej, ved du hvad, det kan jeg sgu lige vente. Det må jeg gøre, hvis jeg dør. Ja, okay. En med sniper, han havde sgu ikke så meget at gøre der. Nå. Ja. Neutralize the objective. We got the bomb. Bah. Lethal grenades are not active for 4 seconds. Oh shit. Ja. Det. Fuck, det var elendigt ramt.
bare lige tabt. Enemy with weapon. Jesus. Nå. Ja, tjuslars. Bum bum bum. Den ser så god ud. Åh oh, nej, semi-auto. Det kan jeg ikke finde ud af. Åh oh, nej. Hey, jeg har sådan en ting til at skyde ned med. Åh, jeg er virkelig ukoncentreret. Jeg er virkelig ked af, at jeg er meget ukoncentreret, men det er grund af, at jeg er lige i gang med en vigtig aftale. Okay. Den her game, den tager ikke lang tid, så ja, okay. Nu tænker jeg lidt, at jeg lige vil prøve det her bitte sniper noget. Hov. Oh. Og jeg undskylder også for, at I kan høre det her lyde. Fra Facebook, men det er fra min iPhone og det der. Jeg har lige været fundet ud af lidt halvvægt noget. Defend the objectives. Concussion out. Oh my god. Shit, man. En 1-4 score. Jeg tænker, om jeg bare lige skal leave den nu. Jeg må også undskylde, at jeg er lidt stille. Men det ændrer sig, når vi spiller den næste game mode. Så på grund af, at jeg lige var det her nu. Og jeg skal ikke tro, at jeg rage quitter. Men jeg kan ikke sige nogen grund til at blive der en match bonus. Det ville alligevel have været slet, så... Multiteam, det ved jeg ikke, hvad det er. Det har jeg ikke prøvet, så... Prøv noget nyt, det... Nå, jeg var allerede på vej ind i game. Jeg er virkelig ukoncentreret. Det undskylder jeg for. Det er uprofessionelt, men... Ja... Yeah. Wait in game state. Så skriver den bare så... Full out, dejligt. UAV inbound. Åh, så står han lige FK. Og multiteam, det er ligesom kill confirmed. Tror jeg, eller også er det bare fordi, at der er sådan forskellige game modes. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh, oh nej. Hvorfor skiftede jeg ikke våben der? Jeg er sindssygt til det her. Fornemmer jeg. Okay, jeg er ikke sindssygt. Oh. Jeg kan nyde af det. Ja. Jeg kan dræbe nogen. Den her Black Ops video, den bliver ikke så lang i forhold til dem, jeg plejer at lave af dem. De plejer at være op til 20 minutter. Den her, den bliver bare indtil det her game, det er færdig. Og det tror jeg ikke, der var i 10 minutter endnu. Okay, nu skal du lige blive deroppe. Hvis der er nogen deroppe, så skal du lige blive deroppe. Jeg har indhentet dem her på hold med. Okay. Nå, det er tre hold.
Så har jeg prøvet det før. Oh. Han var halvheldig. Halvheldig. Det lyder bare ikke rigtigt. Det lyder lidt... Altså ikke fordi det lyder sjovt eller noget. Det lyder bare ikke rigtigt sådan. Double kill. Kill confirmed. Nej, så bliver knifet. En fed perk. Nej, nej, det var racistisk. Det går heller ikke. Godnat, så kommer der bare alle mulige... Sjøer, der er dyrt og alle mulige... Nej, det er ikke. Jeg synes bare, at det er forkert, at nære... Eller, ja... Ja, indvandrere, de kommer ind og klager over de forhold, der er i Danmark, på grund af et sikkert, de jo lører med at komme til Danmark. Altså, længere er den jo ikke. Den der, den er altså bare ikke sjov. Hunter Killer Drone, tror jeg det er. Den er altså ikke sjov. Gerne jeg går i stykker ved. Der er en. Og jeg føler mig forever alone, når jeg spiller det her altså Black Ops 2 Grenade. Jeg har ingen... det er ikke at spille med. Så jeg føler mig mega meget forever alone. Oh my god. Bum. Åh, jeg er så dårlig til det. Det er helt ufatteligt. Det der, det kunne have gjort, det kunne have været lidt voldsomme skader. Okay, kniferunner.dk. Jeg sagde det der, ja der ikke også, der kom der lige sådan en bitte bøvs. Okay, derfor fucker min stemme der lige lovlig meget op. Åh, det her er en Hunter Killer Drone. Sådan der mig. Fuck. Jeg var ved at skide der. Er du gæld, jeg blev bange. Åh, jeg tror sgu det. Men det er først lige lidt, der skal det. Okay. Åh nej, det er sådan en trælsigtekon, den har. Men jeg kan alligevel dræbe dig. Ha. Nej. Hvor fuck kan de ikke finde ud af at flyve dem der? Ja da. Den kunne finde ud af at gøre et eller andet. Nødigt. Fuck, det var dårligt det der. Okay, det gør bare den her. Okay, slap af med gang. Be advised. Hostile hunter killer drone inbound. Hostile care package inbound. Friendly hunter killer drone deployed. Hostile UAV above. Det her spil, jeg er ikke god til det. Jeg tror heller aldrig, jeg bliver det. Kill denied. Time is almost up.
Jeg synes, det er fucking svært, det her spil. I forhold til MV3, hvis du sammenligner med MV3, så er det bare fucking svært. Åh, stupid killstealer. Ja, det... Nej, vi tabte fandme. Defeat is not an option. You will be dealt with. Vi var tæt på at vinde. Hvad sker der? Men tak fordi I så med, og del gerne lige videoen, sådan at der er flere, der får lov til at se den. Men ja, vi ses.